Så I har træningsfaciliteterne her, du bor i mere end stadion? Ja, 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 ja. Vi har det her, det er helt i top. Internationalt lige nu, næste tiden her. På samme måde. Jeg har taget på stykkerne. Hvad laver du så? Ja, Jurassic. Ah, ja, okay, min kæreste er nemlig, hun følger det. Ja. Så hun har set det. Hun sagde det godt til mig. Det ser jeg så også, det var noget uret til dagen. Det var voldsomt. Sådan der. Den vil, den vil komme til RVR i Ankara, det lover. Hvordan forklarer man bedst for en dansker, om man sidder lige?